Velkommen til rygestopkursus for brændeovne. Vi ved selvfølgelig godt, at du ikke kan få din brændeovn til helt at holde op med at ryge. Men brændeovne er altså Danmarks største kilde til luftforurening. Du kan fjerne op til 80% af partiklerne i røgen, hvis du tænder op på en helt ny måde. Læg 2 stykker træ i bunden. Ovenpå stabler du pindebrænde i lag med luft imellem, så du kan tænde i øverste del. Flammerne skal arbejde sig op fra og ned, som på et stearinlys. Brug altid tørt træ. Fyr aldrig med affald, reklamer, behandlet træ eller lignende. Skru først ned for luften, når flammerne bliver lysere. Der kommer nemlig flere sundhedsskadelige partikler, hvis der er for lidt luft. Fyr lidt ad gangen og brug ikke for store stykker træ. Gå udenfor og se, at der hverken er for meget synlig røg eller det lugter grimt. Er alt, som det skal være, har du bestået det her kursus.